behovet for at understøtte forretningsprocesserne digitalt er bare vokset. Og den understøttelse, det er jo noget af det, som Service Management sørger for både at få afdækket helt indledningsvis, hvad er behovet egentlig, både her nu, men specielt fremadrettet, og hvad er det så, når vi er kommet i en leverancesituation, at vi skal holde fast i og få løbende forbedret. Service management og IT service management. Service management sådan i lidt bredere kontekst drejer sig jo om alt i leverance af IT-services, som understøtter nogle forretningsprocesser. Det er der, værdien skabes ved, at man får effektiviseret og får kvalitetsløftet sine processer, fordi IT sørger for, at man gør tingene hurtigere og mere ensartet osv. Og hele dens leverance skal styres. Det er derfor, vi snakker om management. Jamen, jeg er uddannet elektroingeniør med speciale i IT, så jeg har været ITIL-instruktør siden 2004 og holder ITIL-kurser sådan stadigvæk med mellemrum. Ikke? Og den teoretiske baggrund, den tager jeg jo med ud som konsulent. Tilsvarende tager jeg praktikken fra mine kundeprojekter med i undervisningslokalet. Service management dækker alt lige fra de strategiske tanker over noget design til noget idriftsættelse til noget operations og i sidste ende noget decommission, altså tingene skal jo også fases ud på et tidspunkt. Hen over det hele skal der være denne her sky af konstant forbedring. Jeg ser jo ITIL som en værktøjskasse. Service management skal være forankret i hele IT-organisationen og et stykke ind i forretningsorganisationen i virkeligheden også, hvis det skal fungere. Der vil jo altid være et eller andet ekstern driver, et eller andet som trigger, at man siger, nu er vi nødt til at gøre et eller andet. Og det kan jo være at i virkeligheden, at forretningsledelsen kommer og slår IT-ledelsen oven i hovedet og siger, den IT-service, som I leverer til os, den opfylder ikke vores krav og behov. Et hver service management-projekt er en forandringsøvelse. Man forandrer den måde, man arbejder på, de processer, man gennemfører, og den måde, man værktøjsunderstøtter. Min tese er, at man kan ikke outsource, hvis ikke man har bare en basal styring på sin service management. Men er man nået dertil, og har man sourcet til mange leverandører, så skal man pludselig til at styre alle de her leverandører. Og det er ikke bare sådan gængs supplier eller vendor management, det er en meget bredere sammenhæng, fordi nu skal processer pludselig til at interface til hinanden, så leverandør A's indtil den proces interfacer til min, som også interfacer til leverandør B's. Og i nogle tilfælde kan det være, at der er nogle afhængigheder, så den ene leverandør leverer noget infrastruktur, og den anden leverandør leverer noget applikation, som kører oven på den her infrastruktur. Og det er lige præcis, hvordan håndterer vi den situation, som SIAM adresserer. Som et eksempel på noget af det metodeapparat, man gør brug af, kan jeg nævne en processassessment. Der kan være interessant at få afdækket modenhedsniveauet af en proces. Hvor er vi på nuværende tidspunkt, sådan en sidesituation, og hvor vil vi gerne være henne for at virkelig kunne understøtte den forretning, som vi skal understøtte. Kombinationen af at kende denne her sides- og to-be-situation, det er jo virkelig det, som gør, at man er i stand til at lave en gap-analyse. Det er jo så der, hvor de kigger sig omkring og siger, hvem kan vi få til at hjælpe os.